Magnus skal være konge. Knud skal nedlægges. Lad os dræbe den tyran. Knud er en tyran! Dræb Knud, så du kan blive konge. Velkommen, Knud. Det er så her. Du skal sove i nat. Jeg vil ønske, at jeg kunne overtale Knud til ikke at tage afsted hen mod skoven og kæmpe mod Magnus. Jeg ved nemlig, hvad der kommer til at ske. Kære Knud, du er hermed inviteret til gilde i morgen, når solen står op, fra en bekendt. Oh.